alle sammen. I dag så tænker jeg, at jeg vil lave en lille vlog til jer. Jeg prøvede at lave en sidste gang, men så glemte jeg batteriet til kameraet, så desværre, der blev ikke nogen vlog ud af det. Men jeg vil lige gå ned og lave mig noget frokost, og så vil jeg... Undskyld. Så vil jeg tage ud til hestene og ud til Gitte. Så det bliver super hyggeligt. Skal jeg lige vise jer, hvad jeg er på? Jeg har en skjorte på fra Fans Copperfield, tror jeg, der står. Gætter på, det er ja, Copperfield, som egentlig bare ser sådan her ud. Så har den røde syninger og sådan. Og så har jeg mine nye eller gamle grønne ridebukser på med læderfuldskin og nogle ridesokker. Fra Fanny de fra. Jeg vil vælge Equipage. Og Crocs fra min mor af. Så men det er i hvert fald lige det, jeg er på. Jeg vil lige vise jer de her på ridebukser her. Den står til 36. Jeg har aldrig nogensinde brugt den. Og de er til salg. De har sådan en fin Dannebro der. Og så er de fuldskin. De er sådan noget blå. Og så har de så Lycra nede ved anklen, som ser sådan her ud. Det er meget fedt. Jeg kan lige vise om bagpå. Der har de sådan noget her fedt noget, sådan noget refleks om på lommerne. Og så. Så jeg synes, de er virkelig fede, men siden jeg er nogle numre for store til dem, så kan jeg ikke rigtig bruge dem mere. Så hvis der er nogen, der vil have dem, eller købe dem, fordi de er helt nye, så synes jeg bare, at man skal skrive en besked til mig, og så kunne det være, at det kunne finde ud af noget, så ja. Så, der er lige larm i baggrunden. Nu har jeg strillegittet. Jeg har faktisk også været inde og få frokost ved Tilde og hendes mor og søster. Og Tilde, hun er chic herinde, og vi skal ud og ride. Jeg har fået mine ridestøtter på, og de er mega stramme på. Der går en flue ud. Men prøv lige at se, med sten på. De er så flotte, synes jeg. Gitte, hun har fået en byld. Eller en, ja, en byld, kan man godt sige. Så jeg rider bare uden sadel på hende i dag. Så det skal nok blive sjovt. Så ja, det er dog ikke så surt. Sådan er godt smukke. Ja, du er så smuk. Ej. Er der fluer? Så til det. Er du klar til, at vi skal ud og ride i dag? Jeps. Prøv lige at se hendes hale. Den er eddermame stor. Og filteret. Så skal vi lige hen og snakke med Chica. Hej Chica. Hej flotte. Hej smukke. Så. Det bliver hyggeligt. Tror du ikke til det? Det tror jeg også. Ja. Åh, jeg filmer ikke noget. Ej, Gitte er den perfekte hest at ride på, når man skal filme efter en. Fordi hun går bare derhen, hvor den skal. Så nu er jeg færdig med at ride, og jeg har reddet uden sadel, så kan man se ingen sadel. Det var virkelig hyggeligt. Og Tilde rider der. Og Tilde er bare så dygtig. Og hvor går Gitte hen? Hun går efter, tror jeg. Så, men det var, jeg synes, det er virkelig hyggeligt sådan. Se, farfar. Weird. Men ja, det var faktisk, undskyld, hvor den kom lidt tæt på der. Så, hey, ej, nu er mærkelig. Men det var faktisk virkelig, virkelig hyggeligt at ride uden sadel på Gitte. Og hun har sådan en god lille lundetrav, så jeg ikke falder af. Jeg har ikke galopperet at gå ind i dag, fordi så falder jeg helt klart af. Så ja. Hvad siger jeg til det? Bare usikker. Øj, nu rydder vi lige. Jeg tror, vi skal ud og få den. Kan vi lige se smukke Gitte?
Ja, men vi er i hvert fald ved at skrive af nu, så det er jo bare aldrig klar. Super hyggeligt! Så vi ses bare i næste klip. Nu er du altså alt for mærkelig, Pitten. Så lancerer Tilde Sunshine. Og det ser meget fint ud. I går Sunshine. Sunshine, hende er jeg faktisk også redden på. Hun findes inde på Hestegalleri. Jeg har reddet stævner på hende også, og jeg har vundet en anden plads af det højeste. Nej, vi har faktisk vundet en første plads. Også, men til et uofficielt stævne. Men til et officielt stævne har vi vundet en anden plads. Så det er meget flot, synes jeg. Fordi jeg fik ikke nogen undervisning på hende, så det er sgu meget godt. Ja, nu finder jeg lige mig selv. Ego tripper her. ja, vi er færdige med at ride. Tilde, som I så, er ved at lancere Sunshine. Og jeg sidder lige her med en kold cola. Pepsi Max. Og nogen der siger, at Pepsi er ulækkert. Det er lige meget. Det er lige meget. Så det er jo bare super, super hyggeligt. Og jeg skal tage stok ud, fordi ellers så ved jeg, så får jeg skide ondt i mine hofter, og I kommer lidt tæt på igen. Og jeg skal lige se. Ja. Dejligt med en hest eller pony, der selv kan skrive sig selv af. Ej, nu tror jeg, at hun går over til lorten. Går hun over til lorten? Ja, det gjorde hun samme. Jeg tror, at Eddie har fået øje på Sunshine. Han står der. Lækker lille damer. Ej, så bliver det lidt pinligt. Jeg tror, han er til ældre damer, ham Sunshine. Ham Sunshine, ham Eddie. Lol. Så, nu går Bitten lige lidt med Sunshine, fordi at hun gør ikke lige godt et øjeblik, så derfor går Bitten lige lidt med hende. Gør Bitten? Sig lige hej til kameraet. Hej. Ja, nu kommer Sunshine og Bitten lige herhen. Jeg sidder lige med sådan en arm. Så kan vi lige stikke Bitten i maven her. Hvor er du, Bitten? Bitten! Den. Bum. Nå, Bitten, hvad laver du lige nu? Jeg sad og drak cola, og så gik jeg lige en lille runde med Sunshine. Det lyder hyggeligt. Det var det også. Hvad hvis hun stopper igen nu? Det gør hun. Sikker? Nå, Bitten, nu synes jeg, du skal sidde og nyde denne her. Ja. Pepsi Max her. Ved du hvad? Det synes jeg også, jeg skal. Igen. Så værsgo. Jo, tak. Og så sig lige hej hej til kameraet. Hej hej. Hej hej. Hej så alle sammen. Kan du sige hej til det? Hej. Vi er lige Vi er lige et smut hjemme ved mig, fordi at jeg skal sove op ved Tilde. Så det blev super hyggeligt. Tror du ikke det? Jo. Så skal vi ud og ride igen i morgen. Skal vi det? Ja, det var super hyggeligt. Så det er bare nice. Ja. Så i dag så er det, hvad hedder det på dansk? Søndag! Og jeg har sovet ved siden af Tilde her. Ja, det var super hyggeligt. Vi prøvede på at se fri tøjler, men det virkede ikke. Det virkede ikke? Nej. Nej, det snakker vi ikke mere om. Nej. Nej.
Og lige nu er vi ude ved hesten, og vi skal til at stille Chica og Gitte. Og så skal vi også stille Shelby i dag. Ja. Så vi ses bare. Så, her kommer Bitten lige ridende. Og vi er allerede kommet op på hestene. Og Chica, hun går her, og hende sidder jeg nemlig på nu. Så jeg ved ikke lige, om I kan se Bitten derovre i spejlet. Men det er i hvert fald rigtig hyggeligt, og ja. Bitten, hun rider på Gitte, som hun plejer. Og jeg rider på Chica. Hej Chiksen. Hej Chiksen. Chica. Og Chica, hun gider ikke lige stå stille her, men vi ses. Så pæst. Så pæst. Jeg kommer. Se til det sådan. Så nu er vi færdige med at ride, og vi skal til at sadle af. Og jeg sidder stadigvæk på Gitte, og igen så har jeg rent uden sadle. Simpelthen flotte. Ja. Så det er bare hyggeligt. I kan give det. Nu er vi færdige med at ride, og vi har været inde og spise boller, som den ældste datter har lavet. Det smagte virkelig godt. Og nu skal vi til at feje og rydde op. Og der går til det. Der er smukke Isabella. Hej. Hej så alle sammen. Nu er jeg kommet hjem. Jeg ved ikke, hvor meget jeg har filmet i dag, eller Tilde har filmet i dag, så det bliver spændende at se, hvor lang den her vlog bliver, om den bliver delt i to. Så ja. Men jeg er i hvert fald kommet hjem nu, og jeg har fået noget at spise. Jeg har været i bad, som I nok kan se. Og det var virkelig rart. Lige blive freshen op. Men vil I se, hvad jeg er på? Det er lige meget, om I siger ja eller nej, fordi det får I se nu. Jeg har en sort skjorte på. Er det underligt at se mig uden redtøj? Jeg har en sort skjorte på fra H&M og sådan noget, så ting. Som jeg synes er virkelig sej, og den er så behagelig på. Så har jeg et par hvide, og så brede. Vokser ikke hvide, men hvide. Der er ikke nogen forskel, som er også virkelig behagelig på. Og det bedste er, heroppe, der har de fucking elastik. Yes! Elsker elastik. Og så ser jeg lidt den der. Sådan der. Så er det ikke så slemt ud. Men ja. Det var i hvert fald det, jeg havde på, og jeg skal ind til Kolding nu her lige om lidt, så, eller lige om lidt om et stykke tid, så jeg ved ikke, om jeg slutter vloggen her. Det gør jeg nok ikke. Jeg slutter den derinde, så vi ses. Hej hej! Hej så alle sammen. Det her det bliver lige en lille webcam-video, fordi jeg glemte mit kamera i hjemme hos mine forældre. Så ja. Men nu er jeg i hvert fald kommet til Kolding. Og jeg sidder og ser en film, som jeg ikke ved, hvad hedder, så det er meget sjovt. Men ja, jeg synes, det var en super hyggelig weekend, de her to dage sammen med Tille. Det var bare top nice. Ja, og det var super hyggeligt at ride uden sadel på, på Gitte. Fordi hun er altid så super sød. Åh, nej, jeg elsker den pony. Shelby er forfanget, så der er ikke rigtig nogen, der sådan har, eller de har selvfølgelig, ja. Okay, men jeg redde i hvert fald Shelby's man, og jeg siger det, den var nok 120 cm lang i det længste hår. Altså, den var virkelig bare, motherfucker lang. Så, ja, det var virkelig svært. Men det var super hyggeligt, og ja. Men jeg tror, det var alt for den her lille video, og hvis du kunne lide den, så smid et like. Skal gøre sådan her. Og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!